Titi. Oi! Jeppi! Stop doing that. Let's see how you're going to leave. Gud, kom med to på A10'en, jeg tager skusen, cirka igen. Hva? Kom med to på A10'en, jeg tager skusen, cirka igen. Skål ikke med. Jeg tager bort cirka uge bort. Så. Så tar. Skok, sen kjøtt skok. Sprit. Ha, så kan jeg ikke se dem. Ha, det her. Ha, det. Ha, det er lull. Hett! Skottert! Sov! Hej, der går bort! Sprit, han har det på hos. Ah, bort! Så meget.